Hej, jeg er Kasper, jeg kommer fra CFL, Center for Ledelse. Jeg er erhvervspsykolog og virksomhedsrådgiver i CFL. Jeg sidder her i dag, fordi jeg også er en af de ansvarlige for Center for Ledelses internationale og validerede ledelsesredskaber. Det er de værktøjer, vi bruger til personvurdering. Det kan både være udvikling og til rekrutteringsbrug. Det er også værktøjer, som vi certificerer vores kunder i at bruge. Det kan være interne og det kan være eksterne konsulenter, der arbejder med ydelser, der fordrer en grad af personvurdering. Så det jeg også gør, det er at rådgive virksomhederne for uden at certificere i anvendelse af vores ydelser og vores produkter. Så rådgiver jeg virksomhederne omkring, hvordan vi kan sikre, at de bruger den mest etisk forsvarligt og på en faglig effektiv måde til fordel for deres bundlinje selvfølgelig, såvel som for de folk, som de har gennem hænderne via deres værktøjer. Center for Ledelse er et community og en erhvervsdrivende forening, som er fokuseret på at forbedre kvaliteten af danske virksomheders konkurrencekraft. Vi tror på, at kvaliteten af danske virksomheders konkurrencekraft fordrer, at man arbejder med kvaliteten af den ledelse, der bedrives i virksomhederne. Og personvurderingsværktøjer kan være en nøgle til både at vælge de rigtige ledere, til at udvikle de rigtige ledere, og til at sikre også, at de medarbejdere, man får ind i organisationen, er bedst muligt klædt på til opgaven. Noget andet, vi også laver, det er netværk for ledere og udviklingskonsulenter, og så har vi en række udviklingsprogrammer. Dertil kommer rådgivnings- og konsulentydelser. Men grunden til, at jeg sidder her i dag og repræsenterer Videnscenter for Professionel Personvurdering, er fordi, at vi i CFL siden 1980'erne allerede har uddannet og trænet en række konsulenter, både interne og eksterne, i vores testværktøjer til rekrutterings- og udviklingsbrug. CFL var faktisk med til at starte og stifte referencegruppen, som sidenhen blev til VPP, og har siddet i bestyrelsen af VPP siden 1996. Den måde, vi i CFL arbejder med professionel personvurdering på, det er, at vi selvfølgelig rådgiver virksomhederne omkring, hvordan de anvender forskellige tests, så man ikke går hjem som virksomhed og købt et fantastisk produkt, men som ikke matcher den ydelse eller den form for opgave, man skal have løst internt i virksomheden. Så vi rådgiver omkring implementering og anvendelse. Vi certificerer i vores palet af værktøjer, så folk kommer hjem og er klædt på til opgaven. Vi udvikler også selv værktøjer og anvender dem i vores egen opgaveløsning. Så på den måde så tror vi på, at vi både udvikle værktøjer, udbyde værktøjer til interne og eksterne konsulenter og anvende dem selv i egen opgaveløsning, skaber en synergi mellem praksis og teori på den ene side, og også sikrer, at vi kender de udfordringer, vores testbrugere står med derude. Hvorfor er CFL medlem af VPP? Det er vi egentlig kort fortalt, fordi vi tror på, at vi som testudbydere skal være med til at professionalisere anvendelsen af testværktøjer i danske virksomheder. Vi vil gerne være med til at præge dagsordenen for kvaliteten i anvendelsen af testværktøjer i danske virksomheder. Og det vil vi også gøre ved at påvirke den etiske måde at anvende den på, såvel som standarden for kvaliteten af selve uddannelsen. En ting er at have et godt testværktøj. Noget andet er, om man har en testbruger, der kan finde ud af at bruge det på forsvarlig vis. Så derfor så går vi også meget op i at få standardiseret, hvordan de forskellige testudbydere træner og uddanner deres testbrugere. Via VPP tror vi på, at vi kan nå bredere ud til virksomhederne, så de anvender værktøjerne på både en etisk og en faglig forsvarlig måde. Vi synes, værdien af et medlemskab af VPP er ret indlysende, fordi hvad enten du er testudbyder og sælger testværktøjer af forskellige karakterer, eller du er en organisation eller virksomhed, der anvender testværktøjer, så er VPP med til at støtte virksomhederne i at arbejde både professionelt og etisk og fagligt forsvarligt med testværktøjerne. Så det er en god base for erfaringsudveksling, et godt sted at mødes om, hvordan vi sikrer, at vi både får value for money i vores testværktøjer, og en måde at sikre, at der er en faglig lødighed i de værktøjer, man vælger. Man kan jo også, hvis man er medlem af VPP, være med til at præge dagsordenen for, hvordan i det hele taget man anvender værktøjer til personvurdering i det danske erhvervsliv. Så vi vil godt opfordre til at blive medlem, hvis man er en seriøs testudbyder eller testbruger af VPP, så man kan være med til at sætte dagsordenen og selv blive klogere på, hvordan man får mest muligt for pengene.